Jeg vil sige, at noget man kan sige om Johns, ikke, det er, at Johns, jeg tror mest, det de gør mest for, de gør det mest for ens eget ego, tror jeg, og ikke så meget, at man prøver at undskylde sig over for andre, det er mere, at man prøver at undskylde over for sig selv. Lige præcis. Sådan har jeg det i hvert fald med mine Johns. Det er også en meget god teknik at have, så man ikke har det alt for dårligt med sig selv. Kunne det ikke være sjovt, hvis der var sådan noget, der hedder anonyme Johnner, og så kom det sådan, hej, jeg hedder Bosse, og jeg er Johnner, helt vildt. Hej Bosse. Jo, det sker for det meste, når jeg taber. Nå, han vil ikke Nej, han går ikke til på Oscar, han er lidt inde i en Han er en anti-Jekyll på fase lige nu. Jamen han er bare sådan Det er, ikke. Det er også det er en identitetskrise, om man vil, ikke? Altså, Falcon, Falco, lidt puff. Altså, det er en identitetskrise, det kender jeg godt. Simon kender det. Simon, han kom ud af sin identitetskrise som en ny og bedre Dr. Mario. Og det er lige indtil han finder et eller andet matchup, han synes, der er umuligt med Dr. Mario. Så det har jeg ikke fundet endnu. Så rykker han højere op endnu. Så skifter han til Link. Jeg tror, jeg skifter til Sheik. Hvis jeg endelig skal skifte igen, så vil jeg gerne have en god. Og første stok går til Lars Bakstelsi. Jeg ved ikke, altså, jeg har snakket med Oskar et par gange om, hvordan det er svært at spille mod Lars, men han er ret god til at trade hits, og han er ret god til sådan at spille gay. So to speak. Nej. En af gangen. Ja, tak. Du er nødt til at snakke en af gangen. Så det bliver tit ud i en timeout, og det siger også, at han ikke rigtig gider at spille. Men jeg ved ikke, jeg tror måske, det er den bedste valg at tage Jigglypuff, ikke for at blive coach nogen. Jamen, han sagde også til mig, at han er træt af de der 30 minutters set med Jigglypuff, og det forstår man også godt, det kan også godt være ret hårdt og kedeligt. Folk siger, det er kedeligt at spille mod Jigglypuff, jeg tror altså også, det er rimelig hårdt at spille Jigglypuff i 30 minutter. Ja, enig. Så måske er det bare Oscars jagt på at have lidt mere sjov med spillet, og det er jo, det kan man jo kun beundre. Men det er jo derfor, man er venlig. Se bare på Kiel. Her der handler det om penge, bro. Nå, har vi overhovedet payouts? Nej, vi har ikke payouts. Der er ingen payouts i det danske Smash Bros. Community. Det handler om ære. Ja. Så lad være med at ringe til politiet, please. Der er ikke noget gambling-spil her. Det er ikke hasard, når man ved, man vinder. Quote Bindhold. Ja. Så er det et arbejde. Det er super, så er det et arbejde. Den er ikke godt. Nej, det er heller ikke. Det er fantastisk. Okay, Lars har rimelig godt styr på den Falco lige nu. Altså, nær er det, tak. Okay, nej, whatever. Ja, så snakker jeg bare. Awkward silence. Herp derp, dårlig joke. Jeg vil sige noget om Sheik. Det var min boss invitation. Herp derp, dårlig joke. Ja. Hej, nu sviner jeg et eller andet. Det var da en meget sjov joke. Nu sviner jeg et eller andet til. Det er også mig. Det er mig, der sviner. Har I nogensinde det der kommentar, jeg lavede på Jonas mod, det var sådan en brawl-turnering for Endgames? Men gælder du noget sjov med Amadas? Hold kæft, der var meget. Nej, der var så meget trash-talking i det, det var helt sindssygt. Nej, det er da ikke sjov med Amadas. Det har jeg aldrig gjort. Jo, du har. Hvad med han? Jeg har aldrig, hvad hedder det, der er sjovt på fansk? Jeg har aldrig trash-talket Amadas. Men hvad så med hans mormærke? Nej. Hvad med hårene? Nu. Hvor du ved, der er en svensker, der ser det her, ja. Så kommer der lige pludselig en navnband. Navnband. Evidence.zip V2. Okay. Okay. Oscar, han har stillet sig en rimelig god kombo lige nu. Men Lars får resettet. Er ved kanten, så nu fisker Oscar nok efter et bag af, umiddelbart, vil jeg sige. Han får en forward tilt ligefrem. Auto-cancel back air er så godt. Det er helt sindssygt. Hader bare at være på ledgen mod Oscar. Det er bare back air til back air. Se. Han er mega jamen. Han er super god med det. Oscar har virkelig, virkelig god back air spil. Helt sikkert. Det er Julius, han er dømt. Han er dømt ved walling. Da han sidder og... Ja, lige præcis. Oh my god! Ej, en fjollet slutning, men Lars han vinder. Men det er prisen, man betaler for at være en fastfaller. Lars han siger, det var hans edgeguard. Jeg tror, det var mindgame fra Oscars side, der gik ind. Og Oscar bliver Falco. Ja. Så det gør han måske ikke, det var Lars, der trykker start. Det er også været ret svært at huske at shinestorme. Han kunne heller ikke vide, hvis han havde shine-stålet, så ødelagde han bare sit eget bekommende. Og han går simpelthen tilbage til Puff. Okay, hvis der er nogen, der har brug for at tage en lur, skifte underbukser måske, jeg ved det ikke. Jeg synes faktisk, at Oscars Puff er ret sjov at se på.
Han er... Ja, sidste set, de spillede med Puff, der lavede han Pound to Rest. Det var ret sejt. Selv det sker igen. Jeg tror faktisk, Oscar selv puttede det på en meget god måde i Skype-samtalen forleden. At spacing, det er lidt ligesom kunst. Altså, man skal sådan, hvis man forstår det, så kan man godt sådan sætte pris på det, ikke? Lige præcis. Altså, det er måske ikke lige... Jamen, jeg har heller ikke noget mod det. Knæ i dilleren, vel? Men altså... Det er skønt. Det er skønt på sin egen måde. Det der med lige præcis ikke at blive ramt af et bag her, og så ramme den anden, det er altså... Præcis. Eller bare lige løbe lidt frem og tilbage, og så snuppe mod. Det ser altså pænt ud. Okay. Man siger også, at Jigglypuff har et godt matchup mod Sheik, ikke? Ja. Det... Der sidste gang, der restede han i den der situation. Jeg tror, det var et rester der. Men, sidste gang restede han i den der situation. Ja, det er det. Det er en svær beslutning at tage. Men den her gang, der vil han gerne være lidt mere sikker. Ja, det er det. Det er også fair nok. Man kan ikke risikere at misse et rest på den procent. Altså, på den anden side, ikke? Hvis han havde restet ham, så havde han selv været død bag. Ja, det er ret nok. Så han havde måske ikke engang fået noget ud af det. Lige nu, der kan han stadig nå at vinde. Nu må vi se, om det var en god beslutning. Det var det så ikke. Nej, altså. Det kan man aldrig nogensinde... Nej, det er præcis. We will never find out. Hindsight is a very beautiful thing. Ja, lige præcis. Wow. Jeg tror faktisk, det var sådan, at Oscars Puff startede. Det var, at han fandt ud af, at man kunne dukke sig under nogle angreb i friendlies og så rest. Og så var det, at han tænkte, hold kæft mand, det er lige mig. Kom så poner. Ja, kom så poner. Sådan. Så overextended Sheik lidt, og så blev hun back out. Puff var virkelig svært ved at få løftet. Wow, oh, det var virkelig tilfældigt. On point. Eller man kan måske sige, med fuldt overlæg, F-smash. Det var da ikke tilfældigt. Han er dodget, så sprunchet. Nå, okay. Peace. Det, han er dodget. Fred og harmoni. Det er en ret god garanteret kombo for Puff på nogle procenter bedre. Down throw til... Hvad hedder det? Ja, down throw til dash attack, der er ja. Ja, okay. Det er bedre end ingenting, kan man sige. Ja. Kan man chain grab Puff, eller hvad? Nej. Ej, det ville have det mærkeligt med. Man kan få det. Ja, okay. Det er ret godt kill setup. Ja. Indtil at se op er det ret stærkt. Oh my god. De der jabs til forward ass, de er rigtig gode på høj procent. Au. Jeg får ondt i ryggen af det her. Det er lidt ligesom... Seerne må vide, at jeg lyder for dem. Men kan du ikke bare sætte dig på den måde? Nej. Jeg holder mig fast med min hånd i sofaen, for ikke at falde ned på dig. Du er tosset. Ja. Og Sheik for Nutella. Nej, se det her, det sådan... Jeg ville i hvert fald sige, hvis jeg var Puff, det var de her situationer, hvor jeg ville sådan overveje at skifte character til næste game. Når man er bagud mod Lars på i sådan her matchup, ikke? Ja. Det er virkelig en hård kamp at komme tilbage. Men kan Puff ikke få nogle nemme kills på Sheik, altså en gang imellem? Jo, nu har vi en Wall of Pain, og det der burde være et kill. Ja. Lars flopper også edgeguardet, så... Jamen, så er der comeback nu egentlig. Nu er vi tilbage, men alligevel... De der comebacks, de er altså virkelig brutale. Selv den der 37% føring, den kan altså gøre meget. Jamen, det gør, det er jo, at Oscar han... I spillets reneste form, burde approache Lars. Men det er jo også sådan, det er. Ja, men sådan er det jo. Altså, hvis han venter... Altså han kan vente længe, hvis han vil, men hvis han venter, så taber han i sidste ende, hvis han er 37% bagud. Lige præcis. Sådan er det. Det ændrer matchup fuldstændig, hvem der er foran og bagud. Selvfølgelig når vi har 5 minutter tilbage, og det er et par procenters forskel, så tror jeg ikke, man tænker så meget over det. Nej, lige præcis. Men som vi så med Simon mod Lars lige før, så lige pludselig så er der altså kun 50 sekunder tilbage. Ja, lige præcis. Så bliver du nødt til at approach. Og specielt er det relevant med Jigglypuff. Jeg tror nok, Jigglypuff er nok den figur, der har været ansvarlig for absolut flest timeouts i competitive melee. Eller også er det de figurer, der spiller mod Jigglypuff. Ja, det er det. Det er ikke Jigglypuffs skyld. Det er ikke Jigglypuff. Det er fri Jigglypuff. Ja. Det er ikke hendes skyld. De mobber hende. Lars er altså også god til at spille matchup der. Han spacer de der areas rigtig godt. Jeg tror også, han har lavet noget soul searching, efter han har tabt til Oscar så mange gange. Og Oscar er altså ikke nogen fucking pushover. Han er altså god til at spille den der Puff der. Ja. Jeg kan godt lide hans farve. Jeg synes virkelig, den underrated farve, den er. Rød? Ja. Det ligner lidt sådan noget, der er i sådan en drink. Det er sådan en Hawaii-blomst. Nå, det er en blomst, ja, det er rent langt. Jeg tror det var sådan en parasol, som man får i sådan en drink eller noget. Ja, det er en blomst. Den er pæn. Alle bruger jo det der fighterband. Hakuna Matata. Eller kongen. Ja, kongen, ja. Den er også brugt. Som jo nok egentlig er en dronning, men det ved man ikke. Vi kan godt bare kalde det for en konge. Det ved man altså ikke. Vi kan godt bare kalde det for en konge. Pokémon har ikke nogen genitalier på sig. Den har faktisk en tissemand, som skyder over ryggen, kan du se. Ja, okay. Okay, han kunne ikke gå efter rester der jo. Jeg tror ikke, Sheik kan også dræbe ham. Det er stadig mange procent at få, men dem får han så nu, kan man sige alligevel. Ja. Og der var et back air. Underligt downsmash, wow, at lave. Wow, okay, og Lars suicider, så nu har vi en rigtig kamp. Ja, altså, der er et rest. Oh. Der er et rest. Selvfølgelig er der en rigtig kamp, det kan helt sikkert, men det er en hård vej til toppen for Oscar. Ja.
Tror du, hvis Oscar taber nu, tror du så, han bliver Jigglypuff? Det er et godt spørgsmål, faktisk. Det kommer an på, hvad, om han vægter det højst, at han vil vinde. Fordi jeg tror, alt tager i betragtning stadig, at Jigglypuff er hans bedste bet. Ja, men, det tror jeg også. Man skal stadig... Men det kommer an på... Altså, Simon råber Falcon... Falcon er et rigtig, rigtig dårligt matchup. Så. Eller... Sheik er et dårligt matchup. Okay, han misser det. Han misser det. Han bettede all, og... Ja. He went big. Han tøvede lige et sekund, og så ramte han. Jeg tror, hans hjerne tøvede. Men jeg kan jo ikke udtale mig. Han lavede alt andet, der tøvede. Han hoppede bare ud i det med det samme. Man må altså ikke sige kommentatorerne imod. Nej. Det er altså virkelig banned. Uanset om det er drønhamrende forkert, det de siger. Bowser er top tier. Det ødelægger helt flowet. Anyway. Okay, så nu kommer det spændende, og det er jo, om Oscar bliver Jigglypuff. Ja. Hvis han bliver Jigglypuff, så skal han jo nok... Jeg ved ikke. Vil du hellere se en lille bane fra Oscars side, eller en stor bane? Dreamland eller Yoshi's? Altså, jeg tror faktisk, at de store baner er bedst for Puff. Puff dør jo fucking aldrig nogensinde på den bane. Nej, der. Det ikke, ja. Men det ved jeg ikke, det gør Sheik måske heller ikke. Jo, Sheik kan blive rested, og Sheik kan blive baggeret ude på banen. Det er nok et godt valg, det her. Oscar ved jo også, hvad han laver. Altså, det er jo nok det bedste valg. Jeg er bare ikke så stor fan af Jigglypuff på Dreamland, men sådan kan det jo gå. Skal ikke have Dreamland, den gode bane? Jamen, den er bare så stor. Ja. Og kampe tager en uendelighed. Man kan løbe væk. Det er en smuk ting. Ja, det er godt, det er godt. Men det er også fint nok at spille Spaces matchups på den, faktisk. Jeg gør det smidt. Falcons på den er også fint. Marth Detour er forfærdeligt. Peach-kampe på den, og Jigglypuff-kampe er forfærdelige på den der. Oh my god! Se, i de der situationer, der er han jo på ingen måde tæt på at dø. Nej, Oscar. Ja. Nej, det er præcis. Og Lars, han kommer til at lave et underligt air dodge. Altså, de står faktisk rimelig lige nu, tror jeg, egentlig. Det synes jeg altså også. Det er egentlig rimelig lige. Der er ikke nogen af dem, der er i killing range endnu, medmindre Lars rammer med et forward, der vi kan. Og der er også bare det, at hvis Oscar på noget tidspunkt kommer foran, så er det bare en lang kamp for Lars. Så er det virkelig, virkelig nederen for Lars. Det er så svært at indhente Puff. Ja. For du får ikke de der nemme kills, som du får på alle andre figurer, hvor du lige shiner. Får ikke den der, wow, okay, så du han er mit bag, ja. Fint, nu er jeg med igen. Altså, ja. Det får man sgu ikke på Puff. Den er der altså ikke. Til gengæld får Puff de der, okay, nu er han med igen. Yep, lige præcis. Og der var Lars, han var klar på et take roll til højre, og han havde nok ristet det. Eller Oscar var klar på det. Ja. Men Lars, han gør det ikke. Ja, han gjorde det som en kunde ting. Ja, han missede take, lige præcis. Damn, se der, præcis. Og nu er Lars i en temmelig dårlig situation. Oscar skulle nok have hoppet af kanten der. Ja, det tror jeg også, jeg tror ikke. Så hoppe med kanten fra kanten med Puff er ret godt. Ja, specielt fordi han jo skulle jagte Lars, Puff, som var blevet ramt. Det er sikkert. Wow, damn. Okay. Hop back, ja. Det var smart nok af Lars, det der walljump back, ja. Det er altså ret godt. Til lige at få Puff af kanten. Inden han for det første det, for det andet, så rammer det ret tit, fordi ingen forventer det. Ja. Ja, alle forventer bare sådan standard op B. Ja, jeg bliver også ramt af det. Lars, han kender alle de der små tricks, faktisk. Lars er en lille Mewtwo King. Han kender sådan mange små, sjove gimmicks. Altså ikke sådan noget... Han er også ret god til sådan det almindelige spil, men han kender også bare lige de der små, sjove han ting, ved, som han lige... Han ved meget, sådan, at de der ting, som folk ikke tænker på, det er han god til at exploite. Ja, de der mærkelige, sådan mærkelige situationer, man kan putte folk i, eller sådan noget. Ja, som er downthrow til forward smash med meget chain grabs. Ja, lige præcis. Så chain grabber han, og så mærker han modstanderen masher, og så laver han bare downthrow og f-smash. Ja, lige præcis. Og så ved han modstanderen nok ikke. Ja, deres DI er tosset, og de tækker det måske ikke. Sådan nogle ting. Der er så ikke dårligt. Men det var et godt crouch cancel, han fik bare ikke straffet det. Forward smash er forkert. Ja. Det er ligesom en regel, man skal tænke på. Det er ikke så tit, man bliver dash attacket med Sheik, og man crouch canceler, og de ender op på den samme side. Ej, det er rigtigt. Det går normalt igennem, så man skal ligesom være klar på, at han er på den anden side. Ja, og Lars Bowbagger. Bowbagger. Det er det generelle problem, han har haft i det her. Han har ikke tabt nogen kampe på grund af det nu. Altså, han kunne godt have fået nogle flere procent, men han var dog på 163%, ja. Ikke? Så. Men man vil jo gerne have så mange mulige... Ja, wow, okay. Jo større lead man får, jo mere... Jeg vil sige, jo mere ballsy kan man spille på sin næste stok, og det der er så dejligt. Fordi når man spiller på den måde, så spiller man ofte bedre, end når man spiller skært. Skært, det er ikke så godt, men det er bare svært at være ballsy, når man er bagud. Ja, lige præcis.
men den der lidt sådan ligeglade spillestil, som man kan spille, når man er foran. Det er igen den der menneskelige mentalitet, ikke? Ja, lige præcis. Sjovt nok er det bedre i sidste ende, at, ja, bare, at man spiller lidt, at man er lidt modig. Det er de modige, der har reaktionen til. Ja, lige præcis. Og det er også der hele det der momentum-koncept, der kommer ind, ikke? Ja, lige præcis. Du så også mod Simon og Lars der. Simon og Lars, hvor de begge var på 160% eller sådan noget, så havde de faktisk flere sådan chancer for at dræbe hinanden, men de missede dem, fordi de var for bange. Jamen lige præcis. Ja, helt sikkert. Og sådan noget spil ser man jo ikke på de tidlige procenter, vel? Altså. Wow. Okay, men nu, jo, det gør vi så her. Se, det er det der, de begge to kigger efter, det er, når Sheik kan hoppe op og slå Puff. Det, både hvis Sheik overextender på det og ikke rammer Puff, så er det der, Puff endelig kan få sit punish på Sheik. Ah ja. Men det er også der, hvor sådan, hvis, som det er, ikke? Hvis Puff kommer for langt ind over Sheik, så skal Sheik ramme, men hvis Oscar er god til at space, som han normalt er, så får han et slag af det. Altså, det handler for Oscar om, at Larsen skal ramme ingenting, og så skal Oscar sparke ham i hovedet. Ja, yeah. Pretty much. Og Oscar, han skal bare komme ind over Lars kommer. Han skal sådan bait lidt frem, ja. Så tag banen på, i samme de der short hops, de er rigtig gode, fordi de får det sådan, ligesom til at ligne, at man kan ramme ham, og så gå Puff længere ind, ikke? Ja. Det er de der små ting, man sådan kommer til, og så bliver du ramt. Puffs back er så umuligt at straffe, det er helt vildt. Kom an på, om du spiller Fox, så det er altså okay. Ja, man kan godt hoppe ind imellem dem. Og Lars, han går efter kanten. Han tror, at Oscar vil slippe, tror jeg. Ja. Det er faktisk meget smart det der. Oscar, han hænger bare ud over kanten og flyver. Ja, det er rimelig svært at ramme Puff alligevel. Ja. Wow. Det man så kan sige, det er, at Puff ikke har så meget bane, uanset hvad. Og hun på et tidspunkt er tvunget til at komme ind. Du bliver nødt til at løbe væk, altså. Ja, ja. Puff har ikke rigtig nogen anden mulighed for at løbe væk. Den bevæger sig 3 km i timen. Det er rigtigt. Og Lars, han får hvad det back er. Ja. Wow, for helvede. Hvor er de 34% med nåle til forret og til back air? Nåle, de er så gode, mand. Ja. Jeg er stor fan af nåle på ledges til at hoppe ned og slå. Simon er stor fan af punktum. Det er også bare sådan en skill ability, hvor man virkelig bare skal være god for at ramme. Ja. Simon er stor fan af punktum. Han er stor fan af det brune punktum. Wow, okay, det var et godt rull for os. Auto-cancel Puff Nærs. Han så det der empty hop, og så rullede han bare. Ah ja. Det er igen der, hvor han skal være klar til at force-smash. Puff har det bedste rulle i spillet. Frame 2. Frame 2, shoutouts til Music. Var det ikke Mango? Frame 2, shoutouts til Music. Ja. Der var... Et shoutout, der har 2 frames. Hvor mange frames har Music King, tror jeg? 8 frames, siger Simon. Tror du ikke 8? Ej, det er... Ej, det er Mango. Music King's tag burde være op. Yeah, wow. Wow, what the fuck? Oh, tiden går holy shit. Tiden er bare gået. Okay, det ligner, det bliver det ligner endnu en timeout. Time-out, ja. Det er endnu en timeout. Ligesom, okay. Nu kan vi begynde at kommentere NM7 på procenterne. Ja. Hvis Oscar dør nu, ikke, så har han et rigtig stort problem. Ja, helt sikkert. Men omvendt, Lars dør, hvis så Lars har han lige så stort et problem. Så har han altså også. Så Oscar, han kan bare stalle så meget. Ja, jeg predicter, at der er en af dem, der når at dø nu. Men jeg er altså ikke sikker på, de begge to når. Det skal nok nå at ske, at der er en af dem, der dør. Men de kan også begge to når at dø. Damn. Nu se, når der er 1 minut tilbage, så begynder folk at tænke på at spille til timeren. Okay. Og Oscar dør. Nu skal Oscar løbe efter ham. Og det er det. Og han det må altså ikke blive ramt nu. Og det er ret svært, fordi alle de procent, han æder, det er nogen, han skal tage selv bagefter. Men han får okay, bagad, det er inden han bliver ramt. Det er rigtig vigtigt. Det er vigtigt. Nej! Men han tager procent, og Lars kommer tilbage. Men han får ham igen. Okay, så er spørgsmålet. Ej, der er nogle chokes i blandt. Flopper nogle edgeguards der. Okay. Han okay. Får okay, måske, han kan måske nå det. Men hvor meget skade rest? Det er mit spørgsmål. Men han kommer tilbage igen, og Lars han ståler bare nu. Lars han ved godt Men Lars får... Okay, hvor meget skal rest? Det er restet, det, jeg tror... Åh, Lars han ståler så meget han kan! Han lægger 5, controlleren lige frem. 5, 4, okay, det er, jeg tror, 3, det er slut. Det er curtains, tror ikke, det er det. Ja. Oscar han bliver fandme time ud. Ja, men sådan det. Var det men, det? Det var det. Det var 3-0. Det var lidt antiklimatisk, men alligevel ret spændende med timeout til sidst. Og Oscar han sætter sig lige i respekt. Okay, jeg skal lige have en kommentatorpause i hvert fald. Det var et langt sæt at komme.